Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har snakket om en længe ventet video, så jeg synes egentlig bare, at den skulle lave nu, fordi jeg vil ikke have i sådan tid at spekulere. Hvornår kommer den video, Kaja? Hallo, læg den nu op. Så ja, jeg vil egentlig bare komme i gang. Det første, som jeg plejer at gøre, når jeg har været i bad, det er, at jeg tager deodorant på, fordi ja, det gør jeg bare egentlig altid for at få noget duft ind på mig, og jeg har den her Rexona, eller hvad den hedder, deodorant, jeg kan ikke rigtig udtale det, og den tager jeg bare lige hurtigt på. Så kan I lige, det driller lidt. Men ja. Det kom på min bluse. Men ja, så har jeg egentlig bare fået det her på. Når jeg så egentlig bare har fået deodorant på, og hvis I gerne vil vide, hvad den kostede, så har jeg købt den i normal, og den koster 12 kroner. Men ja, videre til sagen, når jeg har taget deodorant på, så plejer jeg altid at tage kløvervaseline i ansigtet. Og ja, det tror jeg egentlig bare, at jeg vil gøre, og det kan I se, at jeg har gjort. Ja, fordi sådan. Men altså, siden jeg tager kløvervaseline i ansigtet, det er fordi kløvervaseline, det gør sådan, at ens urenheder, sådan bumser og sådan noget, de kommer væk. Ja. Smører jeg ud. Sådan. Og hvis I skal se, så har jeg en brun sådan noget, så jeg håber snart, den går væk. Så når jeg egentlig bare har fået sat håret op, puttet vaseline i hovedet, så plejer jeg altid at tage mine baby lips på, og det er bare op på den øverste. Og det er kun på den øverste. Hvis I har gjort det på den nederste, skal I nok lige tage det af igen, fordi ja, hvis man ikke engang gider gøre det, som jeg gør, så har jeg taget min lille Bella Bjørløv og puttet på den nederste. Og så tager man det egentlig bare sammen. Og sådan, jeg ved godt, det lyder underligt, men som en, altså, hernede, altså, der plejer jeg altid at tage denne her, sådan, jeg plejer altid at putte den her på, og sådan rundt her. Jeg ved godt, det er sådan lidt underligt, at man putter læbepomade i ansigtet. Men det er fordi, det plejer altid at tage urenhederne væk fra ansigtet. Men ja, det var egentlig bare det, jeg plejer at gøre. Og så har jeg lige hestehalen ud, eller knolden, eller hvad det er. Så det er egentlig bare det, jeg plejer at gøre i min efter badrutine. Og jeg håber, I kunne lide den her video. Og så giv et like, hvis I godt kunne lide den. Og skriv ned i kommentaren, hvad det er, jeg skal lave næste gang. Farvel!